Hej og velkommen til endnu et Java-show. I dag der skal vi anmelde 2 telefoner. Vi har en Sony Ericsson, det er sådan set begge to Sony Ericsson rimelig fungerende. Er meget almindelig design, nu skal jeg lige se, en en J105i model, så altså rimelig exclusives. Og Mathias, ham kan jeg se, han sidder og æder. Kan du lige sige hej? Hej! Flot enkelt design, som meget almindelig sort, grøn og rød knap. 2 megapixels kamera, og ja, ikke rigtig. Jeg vil ikke anbefale at købe den. Det er, altså hvis man kan sige det, en konemobil. Altså sådan en meget lav til Kvinder! Ja, kvinder kan man også sige. Altså det er i hvert fald et kvindeligt design. Det tænkte jeg så ikke lige på, da jeg fik den i julegave. Nå. Men her har vi jo så. Så kalder man mig Tak. Mathias sidder og kalder mig en tumpe. Det var da dejligt at få at vide. Og her har vi så en Sony Ericsson. Jeg kan lige se, det er Walkman modellen, det kan I se der. Jeg skal lige se med. Welcome. Ja, Walkman. Altså meget almindelig 110. Walkman. Ja, en 110. Er det en J10 eller hvad? Jamen du kan, jeg skal lige se. Du har fået en besked forresten. Ja. Det I sådan set skal købe, det er sådan noget her, som de her sådan store mobiler her. Det er lige LED-bladet, der lige kan Og den far har også det bedste indtil videre. Altså, De er bare jeg kan ikke se skide den. gode. Især den her fætter, der er her. Det er bare en rigtig mobil. Det er en iPhone 4G, og det synes. Nej, fuck! Nu kalder jeg din far op og alt muligt. Hvad fanden laver du? Du skal ikke kalde min far op, han er på arbejde lige stille. Og Andreas han har også ringet, hvem det så ender. Nå ja, Anders, det var. Det er 2 megapixels. Meget almindelig mobil. Jeg vil hellere, altså, Det er kun til børn, der har mindre hænder. jeg vil måske heller ikke anbefale at købe det. Altså, jo, så er det Det er jo rømme har mange små hænder. så er det til små børn, og du kan jo se knapperne, det er sådan nogle meget almindelige Walkman. Og så har den jo også, nu når det er en Walkman, har den Fly, som du kan se der. Fly. Meget almindeligt program. Fuck, jeg hader det. Nej, nu er jeg lige ved at slette Anders på min telefonliste. Jeg kan ikke finde ud af den her mobil. Men jeg tror, så skal jeg også, hvis I kender den nye mobil, eller nye, det ved jeg ikke, Xperia. Nej, Sony Ericsson Xperia Hard Play. Altså det kalder Mathias, og jeg tror også det er det, den hedder. Den er, Den er der Minecraft på, og det ja, var... altså Minecraft, det er det spil, Det vi var en spiller. skide god idé, de har fået dem, der lavede Minecraft. Og det synes de, Mathias rigtig meget om. Så lad os give ham en stor hånd. Men jeg vil nu sige, hvis jeg skulle vælge Xperia Play eller iPhone 4G, så vil jeg nok hælde til iPhone 4G. Hvis jeg skulle vælge en, så skulle jeg nok have sådan en iPad 2 her. Ja, Mathias han vil gerne have en iPad, selvom det ikke har en skid at gøre med sagen. Jeg tror det er en minicomputer. Der er ikke så meget telefon over den kan du nok ikke have i lommen. Træk mig lige sådan en iPad frem. Den er så stor. Ej, den Det er er... en computer. Det er jo lidt sådan... Ej, den er ikke lige så stor som den der. En iPad Den er mini. ja, der er bare- mini, der var bare ikke Ja. uden tastatur. Nå, men nu vil jeg ikke kede jer mere. Det var så det. Eller kede jer. Det var så det. Farvel, og vi ses. Mathias, vil du råbe farvel? Det var hans farvel. Farvel. Farvel.